Well, hello there, and welcome to another Martin video log. Det er min fætter. Klokken er lige nu. Det er sgu ikke lidt, I kan ikke se. Den er 10 minutter i 7. Det vil sige, klokken er næsten 10 minutter i 3 derhjemme, tror jeg, den er. Og det er rimelig dårligt vejr udenfor. I dag har vi været ude og shoppe en masse. I går så vi et bæltedyr på motorvejen. Og vi har været i Walmart begge dage, fordi Walmart er awesome. Det tordner rimelig meget. Vi går lige ud og ser på det. Og det, som I kan se, så er det ikke sådan tøseregn som i Danmark. Eller det ved jeg ikke, om I kan se, men det er rimelig sygt. Og det tordner som ind i helvede. Skal vi lige se, om I kan få sådan en brag at høre på et tidspunkt. Ej, man bliver helt våd her. Nå, jeg kigger i poolen. Det ryster rimelig meget, det er rimelig sygt. Vi skal spise aftensmad på Taco Bell. Og det bliver mega cool, fordi Taco Bell det er awesome. Og vi går ind for igen, fordi det er rimelig badass det her. We got a badass thunderstorm. Ja, jeg håber I hygger, det gør vi sådan rimelig meget i morgen. Finder vi på et eller andet at lave, det ved vi ikke lige nu. Det er min gemmer i Gameboy i Varjoland. Rimelig misundelig. Og Nisses briller, de lever stadigvæk. Det var egentlig det, vi ville fortælle. Hej. Nå ja, vi har hygget os, by the way. Lol.